Der er 2, der kan snakke engelsk, og de kan hjælpe med at oversætte. 8 elever fra HIG er i praktik på forskellige farme i Tanzania. I learn a lot from them. De studerer på entreprenør- og landbrugsmaskinmekanikeruddannelsen. Det er en tanzaniansk måde at lave det på, det her. De 5 ugers praktik skal skabe partnerskaber mellem de danske studerende og de tanzanianske kolleger. Thor Hansen er landbrugsmaskinmekaniker og elev, og han er i praktik på Simba Farm. Men han har været væk fra farmen et par dage. De er ved at rense lejerne til den maskine der. Og så skal jeg se, om de kan finde ud af at spænde dem ordentligt til lejren med den rigtige spænding. De simple ting kan være godt, men de lidt mere tekniske ting, der bliver jeg altså nødt til at tjekke op på. Fordi det er ikke sikkert, at det bliver gjort rigtigt. You have to turn it more, so it can't do this. It should still go easy, but should not could do this. Og selvom kollegerne på Simba Farm er noget ældre end den unge lærling, så kommer han altså med en viden, som hans midlertidige landsmænd tager til sig. Man går jo lige pludselig fra at være lærling til at blive manager. Fordi så er man vant til at være den, der går længst ned og bliver fortalt, hvordan man skal gøre ting. Nu skal man pludselig til at gå og fortælle andre, der måske har arbejdet inden for faget i 10 år, hvordan de skal til at gøre noget. We have a lot of mechanics here. They've just done the first course of mechanics. And it's usually just a hammer or a spanner and nothing else. But with these guys, there's also a lot of training in showing them how to work with testers, work with just think a little bit more Europeanized. Jeg har de 4 nye lejer til multiremmen der. Does it work? Can you make it work? Men til tider kan sproget være en udfordring. Can they make it work? Is it good? To make it? Yeah. Can I try to feel the bearing? Yeah. Det er rart nok. Der er 2, der kan snakke engelsk, og de kan hjælpe med at oversætte. Men ellers så kan man sådan, altså jeg kan jo ligge og vise, at okay, kan du se, der er slør i lejet, det skal der ikke være, og sådan. Den skal stadigvæk kunne dreje rundt, ikke også? Så det er jo thumbs up, og sådan, altså. Så den måde kan man gøre mange ting. Og du har ikke lært Swahili endnu? Ikke sådan sindssygt meget. Jeg kan sige asante og sådan lidt diverse, og vi prøver også at lære at sige, at vi får te, og så kan jeg sige tak for te, og tak for mad, og godmorgen, hvordan har du det, og sådan nogle ting. Prøver vi på. Can it spin? Yeah, perfect.